Advent, det er den tid, hvor vi venter. Hvad er det egentlig, vi venter på? Det er selvfølgelig jul, det vil sige Jesusbarnets fødsel. Og ordet advent, det kommer faktisk af det samme latinske ord som ordet eventyr. Adventurus. Det betyder det, der skal til at ske. Så vi skal ud på et eventyr, og det er derfor, vi kan mærke den her elektricitet i luften. Der er noget i luften, som gør mig så glad, som den gamle sang lyder. Vi ses.